Okay, alle sammen. Vi nedsætter en kommission. Kan man lære at blive politiker? Det mener Vestre Skole i Kirke Hyllinge. Siden starten af skoleåret har eleverne nemlig kunnet vælge politik som valgfag. Altså samfundsfag, det er jo fint, men i det her fag, der lærer børnene rigtigt, hvordan politik fungerer. Hvad lyder bedre end kontanthjælpsnedskæringer? Kontanthjælpsloft. Det er fordi loft, det er en god ting. SU. Cafépenge. Altså det virker sådan lidt mærkeligt, at man ikke bare kalder tingene det, som de faktisk er. Det virker lidt som om, man bare skal lyve. Bjarke, den t-shirt der, den kan du ikke have på herinde. Ud! Ud! Op på kontoret med dig. Det her, det handler jo basically om, at børnene skal lære at tænke som politikere. 4x5. 20. Nej for helvede. Altid snak udenom. Flyt fokus. Jeg forstår det ikke rigtigt. Hvorfor vi ikke bare må svare det rigtige svar? Det er da nemmere. Ida, du er Pia Olsen Dyr. Og Anton, du er Naser Khader. Hvorfor skal jeg være Naser Khader igen? Han har været i så mange partier. Jeg ved ikke engang, hvad Naser Khader mener. Jim, Malte og Bjarke, de siger, at de vil kaste smuret efter mig i frikvarteret. I ledelsen er man godt tilfreds med resultaterne af undervisningen. Politik? Har vi politik som valgfag? Børnene skal være til kl. 16 hver dag, så vi bliver nødt til at indføre en masse nye valgfag. Giv mig et øjeblik. Ja, politik er et af vores valgfag, og det skal give børnene en tidssvarende forståelse af, hvordan politik fungerer. Det er så også lidt tiltænkt de sådan lidt svage elever, der måske er lidt svært ved dansk og matematik, de klassiske fag, ikke? Så ja, så kan de jo blive politikere. P3.